Jeg hedder Freja, og det her er Dina. Hej. Og vi vil gerne åbne en blog, der hedder God hjælp til dig. Ja. Og Det handler så om, hvis I har nogle problemer, eller noget, I gerne vil have løst, så skal vi nok svare jer på den bedste hjælp, vi nogensinde kunne prøve at give jer. ja. Og hvis I har et problem eller noget, så bare skriv eller ring til os. Og mit telefonnummer er 20 97 97 09, og hendes er? Nej, ved du hvad, vi ringer bare på dit. Ja, det gør vi. Ja. Og vi har altid tid, undtagen når vi er i skole. Så ellers er vi på Damvej, og vi er i skole 2:00. Men I kan altid svare os i weekenden, hvis det er. Så det vil sige, at vi kan hjælpe jer i weekenden eller 4:00. Ja, I må gerne snakke med os, når vi er på Damvej, bare ikke med. Men onsdag, der kan onsdag, der kan I ikke lige ringe, for der er først stemme 5:30. Ja, hun går nemlig i kirkekor. Nå, men jeg er altid ledig, hvis I vil have mig, så bare Men kom til de mig. ringer jo på mit nummer. Så vi er ikke ledige om onsdagen. Nej, ikke helt. Men hvis I ser den her video, er vi rigtig glade, og vi vil rigtig gerne have, at I følger os, hvis I vil. Og har I et problem, så bare kom til os. Hej hej. Hej hej.